velkommen til denne video, hvor vi i dag skal lave en Jeopardy med Disney-spørgsmål. Og husk lige at sige, at kæresten også er med. Nå ja, selvfølgelig. Kæresten er også med. Hun er sådan en, hey, se, jeg har også et person. Åh, oh, ja. Christian, han er for 10 med, han hedder morfar, og jeg hedder Penguin Lover. Hvornår har jeg overhovedet bestemt, at jeg skulle hedde Tim Morfar? Vi vil lige komme med de styrker, som vi har, der gør, at vi vil være gode til at svare på de her Disney-spørgsmål. Jeg kan ikke snakke lidt. Jeg har set Disney-film siden 1992, så lad være med at sige, at jeg er old gammel. Jeg ved godt, at jeg er old gammel, men jeg behøver ikke at høre det fra andre end mig selv. Jamen, jeg har set Disney-film lige siden 1932. Hun er simpelthen født i 1999, men hun har set Disney-film siden 1932. Det er satme vildt! Ja. Ja? Hvad hedder det? Jeg vil faktisk gerne være sød på en gang skyld. Ja. Vil du det? Du må gerne... Hold nu kæft. Du må gerne være team 1. Så skal jeg nok være team 2. Jamen nu har jeg allerede lavet dig om til team 1. Så hold din kæft og start. Hvad tager du? Rolig nu, må jeg lige have lov at læse det der. Jeg vil gerne til Disney-prinsesser. Jeg ved rigtig meget om Disney-prinsesser. Okay, så meget ved jeg heller ikke, men jeg ved nok til, at jeg godt vil sætte 400. Okay, vil den Disney-prinsesse forelske sig i ham, der holder hende fanget på sit slot? På et slot? Er alle prinsesser ikke et slot? Nej, jeg er ikke. Min første indskydelse, det er Tone Rose. Det er forkert, det er Belle. Nå ja, for helvede, hun bliver holdt fanget af udyret. Og kæft, jeg er dum, mand. Ja, så får du lige... Får jeg så minuspoint? Nej, jeg har minus 400. Hold kæft, hvor er det dårligt der. Og jeg er totalt mester i Disney-sang, så vi tager den. Vi tager den på 500, drenge. Og også dig, der ser med ud. Ja, søgræs er altid grønt, mens din er boens fiskedam. Du siger, du vil op på jorden, men det er der sød naskam. Hvor det har du overhovedet fortalt dem, hvad det er, du skulle svare på? Ja, Disney-sang til 500. Sagde du det? Ja. Det hørte jeg slet ikke, jeg ved det. Det her, det er jo... Havet og skøn diariet. Den lille havfru. Jo. Hvorfor får hun sådan nogle nemme spørgsmål? Jamen, jeg tror, jeg holder mig til det lidt til. Nej, jeg skal have de der 400 point tilbage igen, så jeg kører 400 på Disney-skurk. Det ved jeg aldrig. Hvem er skurken? Det er jeg far for helvede. Ja, far. Morfar. Og nu kæft med dine morfar-jokes. Okay, jeg tager noget Disney-sange til 400. Har du aldrig hørt på ulven i stjernenat? Og se den vild kæblinge ned til dem. Hun får alle de nemme. Det er vindens farver på Pocahontas. Og se hvor god de kører med klatten. Nu tager jeg også nogle Disney-sange til 300. Så er det. Ja. Siger man det højt og klar, så er det ganske godt. Den kender jeg godt. Den kender jeg godt. Ja, men jeg gør ikke gider på det. Og... Den kender jeg. Er det Askepot? Jeg ved det ikke. Er det den, det så? Ja. Det er Super Bowl og Fantalisti Expiali Sofisk. Okay, det kunne du bare sige. Okay. Respekt alligevel. Må jeg lige se det der? Siger man det højt og klart, så er det ganske logisk. Super kolo fantastiske filosofisk. Super kolo fantastisk eksperimentofisk. Du gør sådan her, som om jeg bare skulle kunne den lort der. Man kan også sige på engelsk. Super kolo fantastisk eksperimentofisk. Wow. Men det får du også minus point for. Nå, fordi jeg ikke sagde det ordentligt. Ja. Og så tager vi noget Disney-prinsesse til 500, fordi det er god til. Hvilken Disney-prinsesse opgav hele sit liv for den mand, hun elskede, før de egentlig havde mødt hinanden? Det ved jeg godt. Jeg ved det ikke. Hvad? Kan du ikke dansk, eller hvad? Jo. Sidder du bare sådan her? Kunne det være mig? Hvem kunne det være? Ja, det ved jeg ikke. Det er dig, der skal svare på det. Det kender jeg ikke. Nej, så sig pas, så kom videre i livet. Moller. Ariel. Gjorde hun det? Det ved jeg ikke. Altså, du svarer forkert. Ja. Æv videre. Jeg har minus 200, så jeg skal have 200 point. Vi kører 200 på... Vi skal prøve Disney-citater. Nogle mennesker er værd at smelte for. Den kender jeg. Jeg kender det ikke, fordi jeg har ikke følt det for dig i hvert fald. Jeg aner det ikke. Herpes. Det er Olaf og Frost. Frost noget lort. Fuck den film, altså. Det er den bedste film nogensinde. Nej. Så tager vi Disney-citater til 500. Det der er sgu ikke... Hvad? Prøv lige at lade mig. Hvis du ikke kan danse, så må du godt sige det, fordi jeg kan... Jeg snakker ikke det der danske. Det, der er, skulle det ikke være, og det, det ikke er, skulle det blive. Det er, skulle det ikke være, det der er. Så sidder hun og læser den agtige det samme op igen, som jeg lige har læst for. Skulle det blive?
Hvad skulle det blive? Svar. Kartofler. Ja, det er det nok ikke, nej. Det er Alice. Alice er ikke en kartoffel. Vi skal prøve noget blande derover. Vi kører 500, jeg skal op på pluspoint nu. Prøv lidt vildt at skurke i hvilken film. 101 dalmatiner. Ah. Da! 102 dalmatiner. Nej, der står 101 der. Kan du heller ikke, kan du ikke tælle eller hvad? Okay, så tager vi noget blandet til 400. Mui, Maui er med i hvilken film? Hvordan fik du nogensinde Maui til Mui? Hvad er Moana? Eller, ah, hvad? Det er fordi, den hedder bare Jana på dansk. Jeg er den hedder Moana på engelsk. Okay, fint. Det er den samme fucking film. Ja, ja, ja. Godt, jeg tager blandet til 300. Og nej, det er ikke slik blandet til 300. Hvad hedder hovedpersonen i Tårn og Rose? Oh my god, hvad er hun hedder? Det ved jeg godt. Hvad fanden er hun hedder? Det ved jeg godt. Ple. Hvad fanden er det, hun hedder? Nej, det irriterer mig. Jeg ved det godt. Jeg kan ikke huske det. Jeg ved det ikke. Ja, se, jeg kan huske det. Hun hedder Tanne Rose. Ej, hun hedder prinsesse Aurora. Ja, Aurora. Åh, det der, når du ved, hvad svaret er, og du ikke kan huske det. Fuck, det irriterer mig. Jeg kender alle svar. Jeg tager noget Disney-skurke til 400 mærkeligt. Hvem er skurken i Skønheden og Udyret? Gaston, Gaston. Gaston, kan du se mit svar? Ingen rykker nippel som Gaston. Jeg håber ikke, det er 100. Disney skurk ved jeg, jeg kan. 300, bum, kom med det. Hvem er skurken i Løvernes Konge? Det er, jeg skulle lige til at sige Mufasa. Jeg skulle lige til at lave den der. Mufasa? Det er Mufasa. Nej, det er Scar. Ja. Yeah. Wow. Hey, kom her. To. Ved du hvad, sjov fact. Løvernes Konge, det var den første Disney film, jeg så i... jeg skulle lige til at sige Løvernes Konge. I HD. Biografen, i biografen, ja, det er det. Hold kæft. Okay, jeg tager Disney's serie til 400. Du skal holde øje med begge ender samtidig. Det lyder som en pornofilm. Knud, ikke? Du skal både holde øje med foran og bagen. Nej, nej, du behøver ikke at male et billede. Jeg aner det ikke. Nå. Hvordan er det stampe? Du skal holde øje med begge ender samtidig. Så tager vi Disney's skurk til 200, for det ved jeg altid kan. Hvem er skurken i Hercules med K? Okay. Jamen det er fordi det hedder Hercules med K på dansk ligesom. Nej, det gør kraft. Der er også nogen der hedder Kasper. Ja, ja, jeg er fuldstændig ligeglad. Kasper er ikke en Disney film vel? Christian med K. Jeg er heller ikke en Disney film. Hvis jeg var en Disney film, så er jeg ikke sat her. Så er jeg sat på Mallorca eller andet sted. Mallorca? Ja. Hvis du var en Disney film, så tror jeg slet ikke du ville være live. Nej, nej, men nu tænker jeg bare på pengene altså. Kom så svar. Det er ham der Hades der. Hader du? Nej, det er Hades for helvede. Det er nu der. Nu står vi lige. Bum bum. Jeg tager nu Disney-prinsesser til 3. Det kan du ikke, det her. Hvilken Disney-prinsesse har den som den eneste tatovering? Er der en Disney-prinsesse, der har en tatovering? Pocahontas. Nå ja. Jeg vil også gerne bruge Disney-prinsesser 200. Hvilken Disney-prinsesse gemte sig ubevidst i 16 år? Easy! Hvem fanden gemte sig i 16 år? Det er så nemt. Jeg ved ikke, hvem fuck det er. Er det Peter Busk? Jeg ved det ikke. Er det den ligesom? Ja. Det skulle være Tone Rose, din idiot. Nå ja! Oh my god. Jeg tager noget Disney-teater til 300. Først vågnede himlen, og så vågnede jeg også. Det er Anna fra Frost. Nå ja, selvfølgelig ved jeg ikke det, fordi det er for den lille lorte film. Først vågnede himlen. Nu fører du med 800 kroner. Og så vågnede jeg også. Så vi skal altså lege. Godt, jeg skal have nogle point. 200 Disney-sange. Kom med den. Du viser mig vej. Jeg gør som dig. Vis mig vej, jeg gør som dig. Hercules. Fuck. Nå, jeg elsker Tarzan. Når du elsker Tarzan. Ja. Herre. Jeg tager noget blandet til 200, så du ikke kan vinde. Hvem skiller sig ud? Hvilken skiller sig ud, må man lige love. Tumle, Bumle, Sebastian, Skrælle, det Bumle. Fordi han er med i Cars, og de andre de er med i En Lille Havfrue. Du kan ikke kigge på mig, jeg ved det ikke. Altså, der er forklaring også. Godt. 100 til skurke. Hvem er skurken i Askepot? Det er stedmoren. Videre. Det er dig. Du sagde ikke hendes rigtige navn. Har hun et navn? Hun har ikke et navn. Hun har et navn. Undskyld. Jeg vil bare gerne op i pluspoint. Okay, jeg har 0 mod 1100. Jeg tager noget Disney-sangen til 100. Øv mig i formen en gang, og I brød med kraft. Jeg bliver meget snart majestæt af løvenes konge. Ja, fuck mig. Disney-citater. Det ville være vildt, hvis jeg kunne slutte på 0. Disney-citater 100. Kom så. Det burde jeg vide. Kom nu, lad mig grine. Timon og Pumba. Det skulle da Hercules. Nej. Jeg tager noget Disney-prinsesser. Hvilken Disney-prinsesse taber sit glas, ene glas sko? Jamen,
det er... Det skulle vel ikke være Askepot, skulle det? Nej, det er da Dorte. Godt. Hvad for en skal jeg tage? Jeg tager blandet til 100. Er du sikker? Ja, ret sikker. Hvilken Disney-film er den ældste? Pinocchio, Pocahontas eller Snehvide? Det er Snehvide, fordi Snehvide er den allerførste Disney-film, der kom. Bum! Og den er fra 1937. Nå, jeg snæber helt op på 200 point, og Emma slutter på 1300 point. Jeg vil egentlig bare gerne slutte den her video af sådan relativt hurtigt, fordi jeg er sådan ret indebrændt lige nu. Ej, jeg var mega fucking. Hvis I kunne lide den her video, I godt kunne tænke jer at se flere af de her tjekkede videoer, så må I meget gerne smide videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Der vil også være et link til min kanal. Til min kanal? Nej, der vil være et link. Og kæft, jeg ved bare igen. Der vil være et link til min kærestes kanal nede i beskrivelsen, som I også meget gerne må gå ind og følge. Lad os se, om I kan få hende op på 1500 subscribers. Jeg ser, om jeg og om hun overhovedet får uploadet i år. Men i hvert fald, tusind tak fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig igen i næste video. Er der noget, du gerne vil sige, inden vi slutter af? Jeg vandt. Og hvem var så lige bedste Disney også, tror du? Det var alt for denne gang. I må have det godt. Og du har set Disney-film lige siden 92. Shut your fucking mouth, bitch.